Hej, jeg hedder Robert Jacobsen. Og hej, jeg hedder Tino Vincent. Vi har sammen salgskurser.com. Vi har skrevet bogen Grundbog i salg for mere end 10 år siden. Og noget af det, som vi har fået forespørgsler på igen og igen fra alle vores kursister, er vores liste over cellofanord. Så derfor har vi sat os ned og lavet en liste over de cellofanord, man bruger. Og hvad er cellofanord? Cellofanord er jo, at vi ikke taler kunden til døde, men giver kunden en positiv oplevelse. Så det handler om, det er, at du indpakker dine salgsargumenter, når du præsenterer din løsning eller produkt eller serviceløsning for kunden. Ja, og det betyder, det er, at kunden de oplever udbyttet større end prisen. Hver gang, at du har et salg, er det jo altid et spørgsmål om udbytte på den ene side og pris på den anden side. Det, der sker, det er, at hvis vi pakker vores udbytte ind i nogle cellofanord, ligesom du pakker blomster ind i cellofan, så lyder det bedre. Det giver mere værdi til produkterne, du sælger. Derfor har vi lavet listen til dig, som du kan downloade ganske gratis. Du udfylder bare dit navn og e-mail, og så får du listen.